I Danmark kan vi være stolte af vores små og mellemstore virksomheder. Ikke alene udgør de 99% af hele Erhvervsdanmark, men de er også helt afgørende for en bæredygtig fremtid. En fremtid, hvor kravene til grøn omstilling er mange og store. Men tænk engang, hvis der fandtes en genvej til den grønne omstilling. Tænk, hvis der var en genvej til at gøre virksomheden attraktiv over for ny kapital, attraktiv over for kunder, der kræver grønne forsyningskæder. Og en genvej, som hjælper med at navigere i junglen af grønne beslutninger og matcher de rette samarbejdspartnere til de rette virksomheder. Den genvej findes, og den hedder Valified. Valified er skabt i troen på, at bæredygtighed og sund forretning er to sider af samme sag. At bæredygtighed er forretning. Valified er din virksomhedsguide i den grønne omstilling. Det er jeres digitale og dynamiske værktøjskasse, som gør den grønne omstilling enkel. I får jeres eget Impact-CV, der er et overblik over alt det, som definerer jeres grønne aftryk. Både med de initiativer, verdensmål og certificeringer, der allerede er i virksomheden. Men også med klare anbefalinger til, hvor I effektivt sætter ind for at udvikle og vækste forretningen yderligere. Og det er her, hvor vi matcher jer med den rette rådgivning og de rette værktøjer. Det er også her, I kan se virksomhedens Valified-score, som kombinerer jeres bæredygtigheds- og forretningsmæssige vækstpotentiale i ét samlet resultat. Valified-scoren er en helt ny standard, der åbner helt nye muligheder, og som sender et klart signal over for potentielle investorer og banker, over for de mange virksomheder, der insisterer på en mere bæredygtig forsyningskæde, over for fremtidens medarbejdere, som i stigende grad vælger det bæredygtige alternativ. Og sidst, men ikke mindst, hjælper Valified jer med den grønne rapportering, som lige om lidt bliver et krav for omverdenen. Fra kunderne, fra bankerne og fra myndighederne. Og ja, kravene er mange og store og grønne, men det er mulighederne også. Især for dem, der handler. Dem, der tænker bæredygtighed ind i hjertet af forretningen. For jer er Valified genvejen til grøn omstilling, mere konkurrencekraft og bæredygtig vækst. Og tænk engang, hvad det kan føre til. Velkommen til Valified. Det koster ikke noget at komme i gang, og det tager kun 15 minutter. Opret jer i dag.